Det at sætte sig ned og skrive og komponere tekst og musik kan være en meget vanskelig proces. Selvom vi ofte gennem film, og hvis vi hører om Mozart, får indtryk af, at musik er noget, der sådan kommer flydende ned for oven og drøner ud gennem pennen, ja, så er det ikke nødvendigvis en sandhed for alle. Faktisk så kan sangskrivere have stor gavn af at hjælpe hinanden gennem den meget kreative proces, det er at skrive musik. Velkommen her, Ole Holmgaard. Du er formand for det, der hedder Aarhus Sangskriverværksted. Ja. Et værksted, hvor sangskrivere og musikere mødes for at inspirere hinanden. Hvad går det mere praktisk? Hvad går det så ud på? Det går ud på, at vi er en flok sangskrivere, som mødes omkring det at skrive tekster og sange selv. Der skal ikke drages nogle misforståelser omkring dette. Der er mange, som tror, det er festsange, vi sidder og skriver, eller lejlighedssange. Det er det jo sådan set også forstået på den måde, at vi tager udgangspunkt i det, der sker omkring os. Men vi mødes hver 14. dag i lokalerne hos Dansk Musikerforbund i Aarhus, hvor vi sidder og spiller vores nye værker for hinanden, og efterfølgende giver hinanden en konstruktiv kritik på sangene og hjælper hinanden til at blive bedre sangskrivere. Hvordan fungerer det så, når jeg sidder ved bordet? Rækker man så hånden op og siger, jeg har noget, jeg gerne vil vise jer, eller går det bare sådan på tur rundt? Vi starter aftenerne af, hvor mange der møder op. Det er lidt svingende, alt fra 5 sangskrivere til nogle gange har vi været 25 sangskrivere på en aften. Så er det lidt umuligt at nå rundt hele vejen, hvis alle har en sang med. Så deler vi os op i grupper. Vi har et par smagsprøver her, vi lige skal se fra indspilningen af den nye CD. Det er den, du har her. Det er den, vi har der. På Grønnegade. Jeg skal lige høre produceren Borg. Der var den. Ja. Lad os lige prøve at se lidt bidder derfra, så snakker vi videre bagefter. Det er godt. Kornetter i fad, så er der mad. Ham kunne jeg genkende, det var dig. Det er billeder her optaget af TV Basic, som vi lige har vist. Hvordan opstod ideen til at lave sådan et musikalsk værksted? Jamen, ideen opstod tilbage i 98, hvor en herboende amerikansk musiker og singer-songwriter, Brad Perkins, havde en workshop, hvor vores stifter, Jørgen A. Leth og Michael Hamilton, deltog i den her workshop, og efterfølgende fandt frem til, at der manglede et sted, hvor man kunne mødes omkring sangskrivningen. Så ideen stammer tilbage fra 98, men Michael og Jørgen har siddet de 2 personer frem til 2002, hvor der ikke rigtig kom nogen. Og jeg var så den fjerde, der mødte op til en af de her værkstedsaftener. Og siden da har medlemsskaren den bare vokset. Er I over 50 nu? I over 50, ja, det er vi. Hvad er det for nogle typer, der kommer hos jer? Skal man være lidt socialt indlagt for at kunne sidde der? Det er klart, at der er meget... vi sidder i nogle sociale rammer, som gør, at vi åbner jo op for hinandens inderste tanker og følelser. Det er meget ømt at sidde og snakke om sine sange. Det er sine lille små børn, man sidder med. Over for hinanden. Så det man kan sige omkring det der med at mødes, jamen vi er en broget flok semiprofessionelle og de glade amatører, der mødes. Hvordan fungerer det, tænker jeg på, fordi det må ret hurtigt blive klart, hvem der har mest talent. Er der eksempler på, at der opstår jalousi eller jalousi-lignende tilstande, eller kører det ret godt? På ingen måde, fordi det er det der smagsdommeri. Det findes ikke rigtig inden for værkstedets 4 mure. Det handler om, det er trods alt den gode melodi, og den professionelle sangskriver
er altså i samme båd, om du er amatør eller professionel, så er det så lige svært at skrive sange, og du kan alle sammen have skriveblokeringer. Jeg vil faktisk sige, at når du er professionel eller er på vej deroppe, så skærpes kravene til en, og man mærker, at det bliver faktisk sværere at levere varen. Er der også plads til musik, som ikke er snævert, men mere sådan poppet? Altså er det, sagt med andre ord, er det et mål for jer også at få solgt mange plader? Det er klart, at det ville være fantastisk, hvis vi kunne sælge mange plader, men det er ikke grundideen bag Aarhus Sangskovværksted. Det ligger et helt andet sted. Vi har vores udgangspunkt eller omdrejningspunkt i det, der hedder værkstedsafterne, hvor vi mødes der hver 14. dag. Men vi har jo så også nogle andre aktiviteter, som for eksempel en koncert på Gyngen i Mejlgade i Aarhus den anden onsdag i hver måned. Ja. Kan du ikke til sidst her, fordi vi er ved at være færdige, hvis folk nu sidder og tænker, at de godt vil høre lidt mere om dine koteletter i fad, eller noget af det andet, som dine kolleger der har skrevet, hvornår bliver næste gang? Jamen, det kan de den anden onsdag i hver måned nede på Gyngen, der har vi sådan. Det er på onsdag, eller hvad bliver det? Ja, det er faktisk i år. Hver anden onsdag? Ja. Simpelthen. Nu kommer og hører ud. Bud på dig og dine kolleger. Tak fordi du kom her, og held og lykke med det. Selv tak. Den aarhusianske entertainer Lotte